Hej alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag der sidder jeg lidt andet sted hen. Jeg sidder hos min svigermor. Jeg har nemlig fri i dag, og vi har ikke nogen vaskemaskine, så hun vasker vores tøj, så er jeg faktisk herhenne for at hente noget tøj. Men først og fremmest så vil jeg lige høre, om det er okay, at der bliver skiftet baggrund. Fordi derhjemme, der vælger jeg også at skifte ting på min kommode, som jeg optager ved. Men det må jeg i hvert fald meget gerne lige skrive ned i kommentarboksen. Og I kan altid tjekke min blog ud, hvor jeg så selvfølgelig skriver om, hvad jeg har lavet i dag. Min day off. Og hvorfor jeg har en fredag, det er fordi, jeg skal på weekendvagt. Jeg skal på weekendvagt både lørdag og søndag, så det er meget dejligt. Så jeg er fri i dag, og jeg er fri på tirsdag. Og på tirsdag regner jeg også med, at jeg optager nogle videoer. Så det er jo meget godt. Men i dag, der vil jeg lave en ASMI, og igen, der har jeg et fint papir med masser af spørgsmål. Fordi jeg optager med mobil, og jeg har ikke en lille iPad eller en lille bærbar computer, hvor jeg kan læse spørgsmålene op fra. Så jeg har brugt den, eller jeg har skrevet dem fra min telefon ned på et papir, så det er nemmere at holde styr på. Men jeg synes bare, vi skal komme i gang. Det første spørgsmål, det er, hvor lang tid har jeg kendt Oliver? Jeg har været sammen med Oliver i 3 år, og jeg kendte ham en uge, før jeg kom sammen med ham. Så det vil sige 3 år og en uge, hvis man kan sige sådan. Om jeg har nogle kæledyr, eller om jeg har haft kæledyr. Ja, jeg har haft en hund, der hed Pika. En sort hund. En sort hund. Ej, det er ikke mellemhund. Jeg ved faktisk ikke, hvor rast det var. Hvad er det værste ved haters? Det værste ved haters kommentarerne, det er, at de skriver noget grimt om mig og min familie. Det synes jeg ikke er i orden. Hvad er min mål med YouTube? Min mål, det ved jeg faktisk ikke helt. Det er vel at lave videoer til jer. Og prøve at se, om jeg kan få flere abonnementer. Men jeg ved ikke, om man kan kalde det et mål. Kan jeg leve af YouTube? Nej, jeg kan ikke leve af YouTube. Jeg har ikke nok abonnementer til at gøre det, og jeg har ikke nok idéer til at lave videojob hver dag. Hvornår begyndte jeg på YouTube? Det spørgsmål har jeg fået før, men jeg vil selvfølgelig gerne besvare det igen. Jeg begyndte, det er et stykke tid siden, men min veninde Julie, hun spurgte, om jeg ikke kunne tænke mig at lave YouTube-videoer, fordi jeg lavede videoer på Instagram, men de varer cirka 15 sekunder, og det er jo ikke så lang tid. Så spurgte hun, om jeg ikke har lyst til at lave YouTube-videoer, og så er det faktisk hendes skyld, jeg begyndte på YouTube. Så har vi et til spørgsmål omkring YouTube. Kan jeg blive ved med YouTube? Det kan jeg vel godt. Jeg mangler bare nogle idéer, men jeg kan vel godt, indtil jeg bliver pensioneret. Ej, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg holder med at lave YouTube, men i nogle år endnu. Værste minde, det var nok, da min mor hun blev rigtig, rigtig syg og lå på hospitalet en uge, inden hun døde. Yndlingsrestaurant. Jeg har nogle yndlingsrestauranter sådan lidt rundt omkring, men den yndlingste, det er Running Sushi i Hørsholm. Den ligger nede i gågaden helt nede. Og jeg får rigtig, rigtig mange fede spørgsmål, hvad min yndlingsduft, min yndlingsoutfit og sådan ting. Men jeg tænker, at jeg laver en speciel video omkring min yndlingsting, så jeg kan vise det på i de her videoer. Men I må meget gerne like det video, hvis I synes, det er en god idé. Min pinligste oplevelse? Det ved jeg faktisk ikke. Det har sikkert været, når jeg har været på druk. Det er nogle ting, jeg gerne vil glemme. Men en af mine pinligste oplevelser, det var, da jeg var i byen. Jeg ved ikke, om man kan kalde det byen, men jeg var sammen med min søster, hvor vi var hos hendes veninde. Og hvor vi havde drukket lidt, selvfølgelig. Og ja, det er godt, når man drikker. Fordi det endte så med, at jeg kyssede lidt med min søster og med hendes veninde. Vi gør nogle mærkelige ting, når vi er fulde. Og det kommer ikke til at ske mere, fordi jeg har tænkt mig ikke at drikke mere. Fordi jeg bliver mystisk humør, når jeg drikker. Ja. Bedste kys. Det er Oliver. Jeg har ikke haft så mange kærester, så den bedste kysser, det er Oliver. Sjoveste fest? Ja, det var da produktionsskolen, de havde jubilæums. 10 års jubilæums, tror jeg det var. Hvor at dem, der gik på produktionsskolen nu, og dem, der har gået, der er blevet inviteret. Og så blev inviteret Kaka også, hvor han skulle optræde. Og jeg var selvfølgelig kæreste med Oliver der. Og vi havde det rigtig sjovt, og vi var sammen med en god veninde, og vi hyggede, og det var meget dejligt. Kan vi lave et kærestetag? Nej. Oliver og jeg har ikke lyst til at lave kærestetag.
Hvem er jeg fan af? Jeg er fan af Liga. Hvor gammel var mor, da hun døde, og hvor gammel var jeg, da hun døde? Min mor, hun blev 57, og hun døde en måned efter, jeg fyldte 20. Så, ja. Is eller kage? Den er svær, for om sommeren, der er det is og kage, så er det hele tiden agtigt. Koldt eller varmt kakao? Det er lidt sjovt, fordi en gang imellem, når min kæreste han køber kakao, så skal jeg lige have en tår for at se, om det smager godt. Det gør det. Ikke så tit. Men så drikker jeg varm kakao, så det er sådan lidt on and off. Hvad kan jeg lide ved julen? Jeg kan godt lide sne. Jeg synes, det er så hyggeligt med sne. Og med julemusik og med gaverne. Så det er næsten det hele, faktisk. Hvad er vigtigst ved julen? Er det at få masser af julegaver, eller er det at være sammen med familien? Og jeg vil sige at være sammen med familien. Jeg synes, det er rigtig, rigtig skønt at være sammen med familien i helligdagene. Om jeg har nogle kælenavn? Putte, skat, baby, lærkepin. Men af de tidligere kælenavn, der hed jeg Brilleab, Boilfish, nej, hvad hed hun der? En eller anden, der hed Boile. Meget teenage-agtig. Og så hed jeg Spaghetti om bedstemor. Jeg hed mange mystiske kælenavn. Hvor lang tid bruger jeg på de sociale medier om dagen? Jeg bruger faktisk mange timer, og jeg ved ikke, hvor mange timer. Omkring 4-5 timer. Måske lidt overdrevet, men ja, det er omkring, tror jeg. iPhone eller smartphone? Eller smartphone, det er det, det hedder. Jeg har en iPhone, så det er det, jeg vælger. Første ord som barn. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har sådan en børnebog, hvor min mor skrev noget i, men jeg har ikke kigget i den i lang tid, så jeg ved faktisk ikke, hvad mit første ord var. Hvis jeg skulle stoppe tiden, hvad vil jeg så gøre? Så vil jeg bede mor om at stoppe med at ryge, eller i hvert fald bare lade være med at ryge. Jeg ved ikke, om man kan sige det som et svar. Hvem er mit forbillede? Mit forbillede, det er min søster, og så er det Christine Slot. Eller Julia Sofia, tror jeg da hun hedder. Hvad laver jeg i min fritid? Jeg er meget sammen med min kæreste, hvor vi slapper af og ser film. Så er jeg meget kreativ. Der kommer en video, hvad jeg laver, når jeg er kreativ. Både en juleserie, juledel af min serie, og så kommer der noget i det nye år. Og så laver jeg selvfølgelig små videoer, eller i hvert fald sidder og overvejer, hvad for nogle videoer jeg skulle lave til jer. Så det var i hvert fald en lang Ask Me her. Jeg håber, I kunne lide den. I må gerne like den, hvis jeg skulle lave flere sådan her. Og hvis I har nogle spørgsmål, så må I gerne skrive noget i kommentarboksen. Og vi ses snart igen. Hej hej!